Her får du en historie fra Aalborg Universitet, hvor mange opfindelser har set dagens lys. Menneskene har gennem tiderne lavet rigtig mange smarte ting. Og også en masse mindre smarte ting. Noget, der er rigtig smart, det er huse. Med et hus, der undgår man at blive våd, når det regner. Man kan opbevare sine ting i huset og gå rundt i bar mave lige meget, hvor koldt det er udenfor. Ret smart. Men når det er så på plads, så er der efterhånden en masse andre ting i husene, der er blevet bedre og bedre. Det er ikke bare smart, det er intelligent. For eksempel en kontakt, der kan styre andre kontakter, så sparer man strøm. En sensor, der tænder lyset, når man går ind i rummet, og slukker, når man går ud. Vinduer, der selv lufter ud, når det er for varmt, og så videre og så videre. Alle systemerne gør, at der kan spares en masse energi, og man har helt styr på, hvor meget energi huset bruger. Jo flere systemer, jo smartere hus. Eller kunne det ikke være lidt lettere, hvis man nu bare havde én boks, hvorfra man kunne styre og monitorere de forskellige systemer? Jo. Men problemet er bare, at alle systemerne har hver deres sprog. Heldigvis er der nogle rigtig kloge folk, der har fundet ud af at lave en boks, der kan forstå alle de forskellige sprog og systemer, og endnu bedre få dem til at arbejde sammen. Det er ikke så lige til, for man skal først forstå og oversætte sprogene, og så sørge for, at de kan passe ind i et fælles sprog. Og kommer der nye systemer, så skal man på den igen og finde ud af, hvordan det system kan snakke sammen med de andre. Men det er det hele værd. Ja, det er. Med boksen kan dem, der bor i huset, nemlig bestemme, at sensoren til lyset ikke bare sørger for lys, når man træder ind i rummet, men også sikrer en god temperatur og lufter ud, når folk forlader rummet. Alt styres, monitoreres fra et sted, hvor man også har den samlede oversigt over energiforbruget. Er det ikke smart? Så udover at du ikke bliver våd, når det regner, og du har et sted til din familie, så har du også et hus, hvor temperaturen altid er rar, luften og indeklimaet rent, hvor du sparer på strømmen og har et minimalt forbrug. Og kommer der flere smarte opfindelser til huset, så sørger de kloge folk for, at det også snakker sammen med de andre installationer. Så du hele tiden kun skal koncentrere dig om én boks, og om at have det godt i dit smarte, intelligente hus. Værsgo! Det var blot et af de mange projekter, de har udviklet hos Aalborg Universitet.